Hvad spørger så? Og det ser vildt ud. Oh my god. Fuck, at jeg stunder lige. Og mistakes! Jeg fangede dig. Bundede du mig lige, fordi du overhældte mig? Nej. God damn it. Jeg vidste ikke, det var så meget langsommere ude i det rigtige... Det tykker og sne derude. Hvis jeg ikke havde lavet et stunt der, dude. Så tror jeg sgu, jeg kunne have taget dig. Ja, damn, dude. 45 millisekunder. Ja. God damn it. No, jeg backtracker. Ej, det er en skam. Det er skam for dig, dude. Så skam. What the fuck, man? Oh yeah. De crashede ind i mål. Det gjorde du også, skal jeg sige. Det herovre til venstre. Ja, det kan jeg da godt se. Kommer det her? Nice. Så kommer man op på banen. Sygt. Det er også en fed bane, det her. Woo! Jeg tager en kæmpe chance her og ikke stopper min combo. Jeg var nødt til, at jeg kom klart ned. Ja, jeg stoppede den lige for en sikkerheds skyld. Målet var lige der, Norden. Hvad er der? Jeg tror, det gik ret... Ja, det gik ret godt for mig der, gjorde det ikke? Det gjorde det. Jeg har lige fundet en keys herovre, den tager jeg lige, og så er jeg også klar. Det er sådan en lille, fin fucking hytte her. Hvis du får den keys, så kommer jeg over til dig. Ja, gør det. So sure. Oh my god, please. Oh my god, ja. Yeah. Oh my god. Det er fucking papirsfly. Oh my god. Det er simpelthen for cool. Ej, hvor sjovt, man. Den er ikke lige så god som Wingsuit og Rocket Wing selvfølgelig, men... For man har ikke noget slow mode overhovedet. Nej, det gør jeg lige hurtigt. Vi ser stats på den. Det er funky fly. Hvor grineren. Den er fed. Open parachute! Den er fucker fed. Eller skulle jeg tage det der ski webbull nu? Jeg tager fem lige igennem her. Det her er det perfekte sted at tage et billede jo, hvis man lige gør sådan her. Sådan der. Ui! Nej! Jeg skulle lige til at tage et billede, dude. Det her kommer til at gå sat til dem, og til at gå stærkt. Vent! Dude, vi skal løbe ned til den! Ej, hvor sjovt! Jeg stod og tænkte, tag nu din fucking ski på, sådan. Sådan. Jeg skal backtrack. Hvorfor skulle jeg gøre det der? Hej. Jeg fældede lidt der. Jeg kan se. Jeg er faktisk blevet ret god til de der slalom nogen, hvor man bare hurtigt skal fra side til side. Ja. Bremsen er syg OP. Så laver jeg lige et trick. Det er med stadig ikke rigtig fart af, jeg var bare sej. Den er også fed, den her. Den kan jeg godt lide. Finish! Der er sten her. Der skal noget sprint til. Shit, det er alt for langt. Hold kæft, jeg er heldig. Jeg sidder fast i et skilt. Ja, jeg var syg heldig med den der. Var det det? Ja. Damn. Pis. Jeg lavede et fedt et. Ja, den der lavede jeg i... Jeg er lige så trackbacken
Oj, der er chance for nogle points her, hvis man tager med den. Woo! Yep, fat points. Au. Crashed bare over finish line. Oh, der er endnu en af de her. Okay. Den prøver jeg. Den minder om den der, ligesom ved Rider's Ridge. Ah! Nå, sådan en... Ja, sådan en, du lige har taget. Nå, sådan en, ja. Kæft, mand. Det her, det er sgu da egentlig pisse god til. Sådan lige, når jeg tænker over det. Men jeg er ydmyg. Maximum precision. First person, here we go. Hvad var den tid, du klarede den på? Det havde lige under 2 minutter tilbage. Jeg tror, jeg havde 1.59 eller sådan noget. 1.59 tilbage. Ah! Det er et problem, når man ikke engang kan finde ud af at komme op af den her lille ting. Okay, sådan. Jeg troede, det var dig, der stod og ventede her. Ja. Åh, oh, den er fed, mand! Den er fed, den bane der. Please! Åh, oh, jeg skal lige backtrack. Jeg havde ikke nok fart på. Piss. Pis. Jeg prøver at tage den for hurtigt. Der er mass race. Jeg har sat destination til det. Så kan du okay. Ikke køre færdig, mens. Bare, ja, bare lige tage dig hen af, men ikke køre ind i den endnu. Woo! Hvor fanden skal jeg så hen? Nå, her. Åh! Oh, den her, den er længere og sværere end de andre. Ja. Ej, jeg klarede den også med under 2 minutter tilbage. 1.56. Ja, jeg var 2 sekunder hurtigere end dig, så. Goddammit. Det er sygt, dude. Fuck, det er sygt, dude! Wow! Vildt. Oh, shit! Og jeg troede lige, der lå et træ over, og så var det bare en kæmpe skygge. Hvad plads er du på? Stor. Åh, jeg kan godt se dig. Åh, oh, man. First person er så sindssygt. Især i de speeds her. Ja. Oh, så er det Rocket Wing tid. Oh my god, jeg er nødt til at vise dig, fordi jeg blev op på den højre i stedet på den venstre. Op på den højre i stedet på den venstre. Så min får ikke nogen steder. Ah. Ja, så altså, der er lige en masse plads på det. Ja. Jeg ligger lige bag dig nu. Ja, okay, så kommer du heldigvis ikke så langt tilbage. Åh, oh, jeg havde meget mere boost, end jeg troede, det var. Risky mode! Jeg blev nødt til lige at slippe speederen, da. Der var en lille drej. Full speed! What? Må lade lige hernede. Wow! Det er bare nogle store hop, det er det.
Jeg røg ud på hegnet, goddammit. Jeg fik 4. plads, tror jeg det var. Jeg havde en sikker anden plads, hvis jeg havde rent, hvis jeg husker, hvordan en fandme man siger. Åh, der var nogen, der drejte den forkerte vej. De drejede den for tidligt. Kom så. Femte. Ej! Oh my god, jeg troede, det var slut! Nej! Jeg sluttede 6'er. Nej, jeg sluttede 10'er! Jeg troede, det var slut! Oh, hello. Hello. Jeg er lige her. Jeg kan lide dem her. Ja. Oh, shit på snowboard. Hey, der er en collectible deroppe. Hvad vi lige skulle huske der? Åh, skal man se? Vildt! Åh, shit, det var jeg ikke lige klar på. Hvad skal man så over på... herover? Ja. Oh shit, man skal derop. Okay. Nå. Jeg kom lidt bagud, der er nogle gange, hvor jeg ikke lige vidste, at jeg skulle hoppe. Man kan køre over dem her. Stunt fail? Time out? Ja, du har, der er tid på den her. Okay. Jeg tror godt, jeg kan klare den uden at fail. Okay, og så over i venstre. Så tilbage derovre. Og så hop her. Hvorfor kan det ikke hop? Ah, sådan her. Vi skal trykke på den rigtige. Oh god, det går godt for mig. LOL! Nej! Jeg failede lige en enkelt gang der. Min, den hopper for langt i det sidste. Nå? Den hopper ikke over på hegnet. Oh god. Snow race, back race, rocket wing. Den har vi ikke prøvet før, dude. Nej! Åh, det er stylet her til at starte med. Holy shit. Ja. Yeah. First person or no? Ja, selvfølgelig. Man skal egentlig bare se, om man kan undgå folk, eller være heldig nok til at komme igennem køen, uden at blive skubbet. Ja. Åh, jeg kom igennem dem alle sammen. Same. Jeg ligger 7 og 6'er lige nu. Der jeg ligger langt. Tredje plads, når han kom lige i baderne forbi mig. Åh, jeg troede, man skulle til venstre. Det kunne have gået galt. Den gik fint. Ja, jeg ligger lige bag dig. Jeg har sovet. Full sprint! Wow! Og den er fucking fed, den her. Den er fed, den her. Stunt! Jeg tror sgu ikke Ole, han har ret i, at man får hurtigere sprint af at lave stunts. Pis. Kostede mig ikke noget der, at lave stunts. Jeg laver dem kun, når der er plads uden at hoppe. Ja. Så noget som her. Fuck, så landte jeg baglands. Det kostede mig. Oh my god. Gå nu tilbage. Nej, dude, jeg mister alle mine pladser. Nej. Nej. Hvor langt ned kom du? 23. Nej! Fuck, hvor nederen, mand! Det der ski... Hvem er det? Der er sten her. Det sidder fast i et skin. Det der ski... Hvem er det? Så er det skam.